Forster bare helt gjort muligt. Ej, vi kan gøre det. Kom nu, Frederik, du kan godt. Yes! Lad os række vand! Fuck, den ser klam ud. Fuck, det ser kold ud. Kom nu ned i den! Ja, det, I skal gøre det, og du skal nok lidt tage din typer af. Kom nu. Nej, den er kold. Nej, den er kold. Ja! Ja! Ja, det er godt! Jeg tænker også, at det er ikke den klammeste sø nogensinde. Der er lidt sten her! Det var en fisk! Christian, hvad sker der, hvor du svømmer? Ej, Christian. Ej, det er godt! Det er fucking godt! Og det er derfor, vi bader i en svømmehal og ikke i en sø. Hey, kom op! Jeg fik dem til det! Hvordan? Ej! Kraftet med frisk jord. Hvorfor gjorde I det? Vinterbadning får du ind.